Lad os prøve at se nærmere på den gruppe af differentialligninger, der hedder førsteordens lineære differentialligninger. Og det er differentialligninger, hvor vi kan skrive, at den afledte, det y, det x i det her tilfælde, plus en eller anden funktion, vi kalder p af x, gange med y, er lige med en anden funktion q af x. Sådan her. Og skal man løse den her differentialligning, så skal vi fat i noget, der hedder panserformlen. Og den skriver jeg lige op med det samme. Jeg laver en anden video, hvor jeg udleder panserformlen, så det vil jeg ikke bruge tid på her. Men det, løsningen bliver, det bliver et y, bliver lige med. Og så skal vi se, om vi kan skrive det rigtigt. 1 delt med, og så har vi en eller anden hjælpefunktion, vi kalder my x, gange med et integrale af my af x, gange med den her anden funktion q af x, integreret med hensyn til x. Og for at det her giver mening, så skal vi lige have sat den her my af x til at være integralet af den her funktion p af x. Og jeg mangler faktisk noget. Vi skal sige, at my af x er e opløftet i integralet af p af x med hensyn til x. Så langt så godt. Så hvis vi har en differentialligning på den her form, og med dy dx er lige med en konstant, eller en funktion px gange med y, og det skal kun være y, ikke noget med y i anden eller noget af den stil, er lige med en anden funktion q af x, så kan vi løse den ved hjælp af panserformlen. Og grunden til, at den hedder panserformlen, det er, at hvis man skriver det her fuldt ud, så ender man med at have en frygtelig masse integraler inde i hinanden, så det er helt pakket ind som en eller anden form for panser. Godt. Lad os prøve at se, hvordan vi kan løse en differentialligning på den her form. Så først og fremmest så skriver jeg differentialligningen op, og så skal jeg lige være sikker på, at jeg får skrevet den rigtigt. Det er dy dx plus y delt med x skal være lig med 1. Så langt så godt. Det vi kommer til at se på her, det er, at først skal vi have skrevet den her om, så den står på præcis den form, vi ønsker. Altså dy dx plus en eller anden funktion px gange med y skal være lig med en anden funktion q af x. Og så er spørgsmålet så, jamen, hvad skal p af x være, hvad skal q af x være for at det her giver mening. Og I kan lige få lov til at give det et forsøg og skrive løsningen af p af x ind her. Tilsvarende kan jeg skrive løsningen af q af x ind i det her felt her. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Når vi skal finde ud af, hvordan det her skal gøres, så skal vi se, om vi kan omskrive differentialligningen, vi startede med, til den her form. Så jeg vil gerne have pillet y ud, så det bliver ganget på herinde, og så er der noget, der står tilbage. Så y delt med x, det er det samme som at sige y gange med 1 delt med x. Så derfor kan jeg skrive dy dx plus, og så har vi 1 delt med x gange med y, der skal jeg være lige med, og et tal, det ændrer vi ikke noget med. Og så at vi så giver de her forskellige dele af udtrykket navne. Så vi havde den her 1 delt med x, det bliver til p af x. Og den her 1 bliver til vores q af x. Så løsningen herop bliver, at p af x, det er 1 delt med x, og q af x, det er 1. Så langt så godt. Så skal vi se, om vi kan komme videre med løsningen til differentialligningen. Jeg skal lige beslutte mig for, hvad jeg egentlig vil gøre. Det første, jeg gerne vil gøre, det er at bestemme den her hjælpefunktion my af x, som er e opløftet i det her integrale af p af x med hensyn til x. Så e opløftet i, og så havde vi integralet 1 delt med x, dx. Og det her integral, det er den naturlige logaritme. Der har vi e opløftet i naturlig logaritme til x
Altså alt i alt, så bliver det her bare x. Så det er sådan en pæn tilfælde, hvor my af x bliver en ganske overkommelig funktion. Og når vi så kender my af x, altså den her værdi, der bare viser sig at være x, så kan vi skrive hele løsningen op ved at sige 1 delt med my af x gange med integralet af my af x gange med qx med hensyn til dx. Qx, det var 1. Så lad os prøve at se, jamen, hvad får vi egentlig frem til det her, når vi sætter alt ind, vi kender. Så der har vi 1 delt med x ganget med, har vi et integral, der hedder 1 delt med 1 delt med my af x, og my af x her, så der skal stå x her. Q af x, det var 1. Sådan der. 1 delt med x, den beholder vi, så siger vi gange med. Og så stamfunktionen til x, det er en halv x i anden. Og nu skal vi huske, at der er en konstant, der bliver ganget på. Eller der bliver lagt til, når vi har integralet. Det er okay at glemme konstanten, når vi finder den her my af x, fordi vi ender med både at dele med konstanten og gange med konstanten. Så den kommer til at gå ud med sig selv hernede. Så langt så godt. Så hvis vi lige regner alt det her sammen, så har vi 1 delt med x. Vi skal gange med en halv x i anden. Så det bliver noget med en halv gange x. Plus så har vi k delt med x. Så det her skulle meget gerne være vores løsning til differentialligningen. Og det kan vi så vælge at teste af ved at prøve at tage løsningen her og sætte ind i vores oprindelige differentialligning. Så lad os prøve at se, hvordan det opfører sig. Så der har vi det y, det x plus, så er den her 1 delt med x gange med y, og det skal være lige med 1. Så lad os prøve at se, hvad vi kan sætte ind i de forskellige steder. Hvis vi starter med at sige dy, dx, det skal så egentlig ikke være dy, men bare d. Dx er det her udtryk med en halv x plus k delt med x. Så får vi en halv plus k gange med, og så har vi x i minus første her, når vi differentierer den. Kommer der et minus ned foran, så der bliver minus 1 på her, gange med x i minus anden, fordi vi tager eksponenten her og gør 1 mindre, det var minus første her, så bliver det til minus anden herovre. Så har vi 1 delt med x, gange med y, så var den her en halv gange x, plus k delt med x. Lad os se, hvad det bliver til. 1 delt med x gange med en halv gange x, det giver en halv, plus, og så har vi 1 delt med x gange k delt med x, det er noget med k delt med x i anden. Og lad os så prøve at se, jamen, hvad sker der, hvis vi lægger de her to udtryk sammen. Så nu har jeg fundet ud af, hvad det her bliver til, og hvad det her bliver til. Første del, det bliver den her en halv, minus k delt med x i anden, plus, og så her fra den anden del, der havde vi en halv, plus k delt med x i anden. Og lægger vi det her sammen, så har vi minus k delt med x i anden, plus k delt med x i anden, så de to ud med hinanden, og så har vi en halv, plus en halv, det giver 1, og det stemmer med vores differentialligning. Så vi har nu vist, at udtrykket y lige med en halv x plus k delt med x løser den her differentialligning.